Nu optager du, og du kan zoome ud ind på den her op, hvis du vil. Eller den der? Ja. Og du kan se det hele på skærmen. Kan du se noget på skærmen? Er de på ørerne nu? Ja. Er de på ørerne? Ja. Godt. Nu kigger du, du optager jo. Kan du se noget på skærmen? Ja. Kan du se noget på skærmen? Ja. Far? Ja? Jeg filmer mig selv. Bare for at vise, at det var mig, som styrte videokameraen. Far, det er lidt hårdt at holde den sådan. Ja, men prøv at holde på den anden hånd. Jamen, så kan jeg jo det, ikke? Så bliver den anden vej. Det er der lå et rådyr op. Bambi her! Hey! Bambi! Kan du komme her? Bambi, kan du komme her? Kan du komme her? Kan du komme her? Kom her! Øj. Film den derovre. Ja. Du skal ikke filme ned i jorden, Freja. Ja. Du skal ikke filme ned i jorden. Fik du filmet den? Ej, det... Du godt, Bambi. Vi kan se, om jeg filmede det, fordi... ja. Det kan vi ikke. Det fik jeg ikke lige. Du skal huske, du skal pege. Det er sådan, så du skal se det der. Du skal ikke bare stå og kigge efter rådyr, for så peger du ned i jorden jo. Ikke? Ja. Men du er dygtig. Ja. Prøv at filme op på den måge, der kommer derop. Altså dem? Ja. Yes, du fik dem. Du fik dem, far. Godt, flot.